Sådan, det er sommerens, den første sommerdags hestevognstur. Camilla, har vi der? Hej Camilla. Hej så. Er det ikke skønt? Sommervejr. Du kan lige mærke, hvad stram kæden er, ikke også? Hvor stram er den? Overhovedet ikke. Jeg kan få begge fingre ind. Ja, men så skal den så. Du er også med, Viggo. Skal du også med? Viggo med på hestevognstur. Viggo. Ja, det er godt, Viggo. Du skal løbe bagefter. Er det en normal tur, I plejer at køre den her? Hold fast. Det er da godt nok sommer. Det gjorde der også. Ja, det er på din. Men bevæger du lidt i hånden, eller hvad? Stille og roligt fra kontakten. Jeg synes, det er okay, hva'? Har de aldrig været sammen, de to der? Nej. Har det? Kunne du ikke ned og bruge din egen ben? Prøv at se her, de havde gravhunden. Så havde de gravhunden nede i... Nej, ikke i den her vogn. Ikke sådan en vogn her. Det her det er sådan en trænings... Hvad er det sådan en vogn her? træningsvogn. Det er ikke rigtigt. Det er bare en træningsvogn. Okay.